Velkommen til Rekord i Sport. I dag skal vi se, om vi kan få en rekord i længdespring. Kan vi det? Selvfølgelig kan vi det. Jeg plejer at bruge sådan en målepind her, og den lægger jeg altså ned på jorden. Og så er sådan en stor spids søm her. Og det hammer jeg så i der, hvor jeg har sprunget til. Så kan jeg se, hvor langt jeg skal springe for at slå en rekord. Det foregår sådan her. Man går hen for enden, og så hopper man. Hop! Ja, og der kan vi se. Jeg sprang her til. Sådan der. Det vil altså sige, jeg skal sove. Det mål der, for at sove med andre kort. Au! Ja! Au! Jeg tror desværre ikke, det er lige bedt af. Vi får en rekord i sport. Jo, vi kan. I længdespring springer man og lander i sand. Så kan du se, hvor langt du har sprunget. Sæt et mærke i sandet, så du kan se, om du springer længere end sidst. Så er du klar til længdespring. Nå, ja, det var smart. Ja, jamen, jeg får at vide, at vi stiller om til Karl Emil, så er klar til at stå rekord i længdespring. Vi stiller om til stadion. Det er mig, vi stiller om til, ja. Så siger vi velkommen her til stadion. Mit navn er Jørgen Letmælk, og jeg skal kommentere dagens sportsgren, som er længdespring. Vi skal altså se, om vi kan slå en rekord i sport. Og til det, der har vi Karl Emil, som skal se, om han kan slå hans egen personrekord på 1,5 meter. Og han står klar derovre. Han har et skarpt blik. Han er fuldstændig koncentreret. Han er klar. Jeg kan dufte noget i luften. Det er rekord i sport. Og der går starten. Sænk en spurt. Der er fart på. Han hopper. Han sprækker. Han flyver! Er der rekord? Det er der, mine damer her! Der er rekord i sport! Sådan der, Karl Emil, så skal det være der! Så gøj! Karl Emil, så skal det være! Mine damer her, vi stiller op til stolen. Og det er mig. Jeg kender ikke. Wow! Han fløj jo! Så fik vi alligevel en rekord i sport! Tak for det. Klar, parat, start! Sæt rekorder i din klasse. Se mere på edutainmenthuset.dk. Er der nogen, der kan hjælpe ud af den her? Hallo?